Hos Smart Monkey på Vestergade i Svendborg kan du mixe al online og offline kreativitet med dine tanker og virkelighed. Da bureauets mål altid er at højne niveauet, er spørgsmålet bare, hvornår Smart Monkey får lavet en hjemmeside til sig selv. Christian Ulka, ja. Han er jo kraftig med høj på strå, han har sagt. Hvad hedder det, han er? Forsikringsmand. Eller sådan noget. Forsikringsmand, ja. Jens, hvor kender jeg Christian Ulka fra? Først og fremmest, ikke? Og så begyndte vi i samme situation. Eller, ja. Første gang jeg mødte ham, var vi spillede fodbold. Når vi kigger den vej opad, jamen afhængig af hvad for en virksomhed vi har med at gøre, og hvad det er for nogle, kan man sige, kategorier. Men nu er det, at han, hver gang jeg møder ham, vil han have at komme til fodbold. Så han kan se, at han scorer mange mål. Ja, det er det, skal sige. Så han har nogen, han kan løbe fra. Ja. Man skal have de der løbesko. Løbesko? Hvad størrelse bruger du? Jeg har et overbillede, men jeg ikke har nogen sko. Jeg har prøvet at undgå ham under udendørssæsonen, for han ved, at jeg har støvler. Men når der er indendørs, så siger jeg altid, at jeg ikke har nogen sko. En for her. Fint. Jeg har et par i 42, et par like. Har du det? Sådan en forsikringsmøde, det er ikke sådan helt rart, ikke? Det kommer hurtigt til at handle med en masse... Det kommer hurtigt til at handle med en masse ting, der kan gå galt. De fejler ikke, jo, de fejler noget, men de skal lige limes med solen, den falder af. Det er det, jeg skal spille i morgen. Jamen, men det er sgu egentlig bare at købe noget ordentligt lim, og så lime det fast, så er de fandme fine. Altså, kan vi få dem med i prisen? Skolim. De er med i prisen. Den skal der være vel. Du må gerne få. Så sagde han, at han havde nogle sko, jeg måtte få. Midt i det her møde, hvor han var ved at sælge os for flere tusind kroner forsikringer. Jeg kan vide, om han sådan har en bil fuld af sko. At det sådan er hans trick. 1,5. Det var ikke mig. Om jeg håbede, at han ikke havde nogen, der var så små. Men han bruger faktisk 42, ikke? Han har en båd. Det kan være, du siger til ham, når han kommer, hvis du skriver under. Jeg forstår sgu, at mangler en ny båd, der er hævet op af vandet. Så siger han, jeg har en, den skal bare limes. Jamen, han var rigtig forsikringsmand. Det får han bare. Fedt. Det skulle være lige. Så er der et nyt anfører. Vi er anfører på indendørs. Hvor skal det komme fra? Det ved jeg ikke. Hvor skal ildebranden komme fra? Det ved jeg heller ikke. Hvad er det, der går? Så der bor en ovenpå, der ryger pibe, han har sagt. Eller drejer piber. Hun sætter ikke gilde i ting. Hun har boet 9 år. Der er ikke sket en pind. Jeg kan fornemme, at I har gørmål heroppe, og jeg har egentlig bare hele tiden. Så hvis jeg bare ringer og siger, okay, jeg har lige et hul i kalenderen. Lad os sætte en halv time af. Selv er det ikke lige, hvis der er for forsikringer. Kan rundt til alle huse. Ved du hvad? Jeg vil skyde på, at I køber for omkring 14-15.000 kroner forsikring om året. Jeg vil bare sælge for 6.000 kroner lige. Nå, tak. Jamen, jeg regner med, at det bliver morgen, som sagt. Ja. Så tager vi på det. Christian Ulka kender jeg fucking ikke fra fodbold. Nej, okay. Jeg kender ham fra Global Network. Global Business Network. Ja. Gud. Hvor han rejser op hver gang han var for Top Danmark. Ja. Så det er derfor, vi ringede til ham.